Velkommen her hos Bagger Nielsen, og velkommen til vores webinar om hygiejnisk design. Mit navn det er Jakob Dein, og jeg er glad for at se, at der er så mange tilmeldte. Det kunne jo godt indikere, at hygiejnisk design det er et emne, der fylder rigtig meget hos jer lige nu. I den første halvdel af webinaret, der vil vi orientere jer om baggrunden, godkendelser, reguleringer, definitioner, krav osv. Herefter så vil I få en gennemgang af de produkter og løsninger, som Bagger Nielsen kan hjælpe jer med, for at I kommer godt i mål. Skulle der dukke spørgsmål op, så vil jeg bede jer om at stille dem i chatten. Vi vil samle dem op, og så vil vi besvare dem i en fælles dialog. Inden vi går i gang, så skal jeg lige nævne, at webinaret her det bliver optaget, og I vil efterfølgende alle sammen få en mail med et link til optagelsen, så kan I altid gense det. Så lige nu, der skal I egentlig blot læne jer tilbage de næste 45 minutter og lytte med. Med det, så vil jeg give ord til vores produktspecialist Ole Bendix, som vil tage jer igennem, hvad hygiejnisk design reelt betyder i praksis, og hvordan I sikrer jer det rigtige komponentvalg til de her krævende produktmiljøer. Endnu en gang, velkommen, rigtig god fornøjelse, og værsgo til dig, Ole. Tak, Jacob. Dagens program, som I kan se her, er, at vi lige kort gennemgår de her tre emneområder, food and beverage, clean og pharma. Og det gør vi lidt, fordi at vi nogle gange oplever lidt usikkerhed hos vores kunder om, hvad der er hvad, og hvad der gælder for hvilke områder. Så derfor har jeg prøvet at lave en sådan meget ultrakort oversigt over, hvad det er for nogle regler, retningslinjer og krav, der gælder for de forskellige områder. Og som Jakob nævnte senere, så kommer der så lidt om de produkter, som vi kan tilbyde i de her segmenter. Det fælles fundament for alle tre, food and beverage, clean room og pharma, det er jo hygiejnisk design, og det er derfor, vi har valgt at kalde vores webinar det. Men det er i virkeligheden noget, der favner utroligt bredt, fordi hvad er hygiejnisk design, og hvilke krav er der? Det vigtigste, det handler om rengøringsvenlighed, det handler om, og derunder modstandskraft over for rengøringsmidler. Det handler om partikelafgivelse til omgivelserne. Det handler om, hvad kan man egentlig få af materialer, som kan modstå de her ting? Hvad har vi af dokumentation på, at de her materialer rent faktisk kan modstå diverse rengøringsmidler eller afgivelser til omgivelserne i forbindelse med clean room osv. Og så er det selvfølgelig ønsket om den bedst mulige, det kommer vi ind på senere, nogen kalder det GMP, den bedst mulige installation for at opnå den højst mulige sikkerhed i produktionen, uanset hvad man producerer, om det er farmaprodukter, eller om det er foodprodukter, eller om det er elektronikprodukter, så handler det jo om at lave den bedst mulige installation. Og det allervigtigste, som jeg har skrevet nederst, det er jo, hvordan opnår man den bedste sikkerhed mod, at et eller andet kan kontaminere ens produktionsproces. Og det vil vi kigge lidt mere på i de næste slides. Hvad er det så, der adskiller de her tre emneområder, som vi snakker om i dag? Man kan sige, at food and beverage, det handler utrolig meget om EHEDGE og Ecolab og NSF i forhold til det amerikanske marked. Når vi snakker clean room, så er det mest en ISO-norm, og det handler egentlig mest om partikelafgivelse til omgivelserne. Hvor sikker er man på, at de ting, man bruger, ikke kan risikere at omgive noget til når det arbejder i processen. Og så under pharma, der er det sådan lidt, kommer noget mere om det senere, men det er sådan lidt GMP, altså som handler om, at man har gjort sig rigtig meget umage for at undgå uheldigheder på ens maskine i produktionen, og man kan dokumentere det
med certifikater og sådan nogle ting. Generelt så kan man sige, at pharma er det mest regulerede, og det er jo meget rart, når det jo ofte handler om vores medicinproduktion, at der er fuldstændig styr på det. Det handler jo om vores patientsikkerhed, og derfor er der rigtig skrappe krav her. Som jeg har nævnt tidligere, Clean Room, det handler mere om produktionen af teknik, men selvfølgelig er Clean Room godkendte produkter måske en nem måde at opnå sine godkendelser på, ved at man kan dokumentere, at de er Clean Room godkendte, selvom det måske ikke er direkte krav under Food and Beverage for eksempel. Og under Food and Beverage, der gælder det sådan bare overordnet om at lave den bedst mulige, mest rengøringsvenlige og bedste installation, som holder i længden. Og det handler jo i høj grad om kemikalieresistens i forhold til rengøringsmidler. Hvordan bliver de her ting rengjort i praksis? En ting er, hvad kunderne bør gøre. En anden ting er ofte, hvad de gør i virkeligheden. Når vi snakker Food and Beverage, så skal det som udgangspunkt være designet efter det, der hedder EHEC-retningslinjer. Og så er der nogle FDA-krav i forhold til det amerikanske marked, som kan hjælpe en. Så det vil sige, bruger man nogle produkter, som overholder de her EHEC-retningslinjer for design, og har et certifikat på det, vel at mærke, og bruger man nogle produkter, som overholder de her FDA-krav til, at man må anvende dem i fødevareindustrien, så har man hjulpet sig selv rigtig, rigtig godt. Ecolab, det er mest det som dokumentation for, at produkterne kan holde til de her rengøringsmidler, sådan så de ikke bliver ødelagt over tid, hverken på den korte eller den lange bane. Og det er der også nogle krav under FDA. Der findes en europæisk organisation, EFSA, og det er egentlig den, som rådgiver myndighederne i de enkelte lande, også selvfølgelig herunder Danmark, om hvad er det for nogle ting, man skal lægge ind i sin lovgivning, hvis man vil det, i forhold til at sikre en sikker fødevareproduktion. Og det er jo noget, der har været fokus på de senere år, lidt hjulpet desværre jo af nogle uheld rundt omkring, hvor man ikke har haft styr på, at man rent faktisk havde en rengøringsvenlig produktionslinje, og der dermed var kommet ting og sager i produkterne. Men Food and Beverage området, det er altså ikke som udgangspunkt underlagt de krav, som gælder for Clean Room og Pharma, og dermed adskiller det sig lidt på den måde. En af de vigtigste ting under Food and Beverage, det er jo det her med at kunne rengøre. Og på billederne, der kan I se to forskellige kabelforskruninger, som i en test, hvor det bliver påført noget, og så bliver det rengjort, kan se forskellen på til venstre den kabelforskruning, som er designet efter EHEC-retningslinjerne, og så den til højre, som ikke er helt der. Der kan man se, at efter rengøring, så sidder der noget af det her grønne fluorinstof tilbage. Og det er bare taget med her for at sikre, at man skal undersøge, om ens produkter har gennemført den her test, og så bede om at få nogle testresultater på det. Og både vores kabelforskruninger og kabelslanger og sådan nogle ting, de har gennemført den her test. Så det kan man få tilsendt noget om, hvis man har brug for det. Og angående Food and Beverage, så er der en lang række, hvad skal man sige, regler, man kan kigge i. Jeg synes, det vigtigste, det er EHEC, fordi det er det fælles europæiske design, hvad skal man sige, regulativ for, hvordan man bedst designer sine komponenter, så de er nemme at få godkendt i de produkter, som I skal bygge eller designe.
Men også selvfølgelig FDA, og specielt i forhold til det amerikanske marked, kan man kigge på der. Og så DGUV, som opstiller nogle regelsæt for, hvordan man kan gennemføre sin test i forbindelse med godkendelsesprocedurer. Men som I kan se, så er der også masser af andre muligheder for normer, man kan kigge ind i, hvis man arbejder i food og beverage området. Som sagt, så kommer der lidt senere lidt om vores produkter, som vi tilbyder i de forskellige segmenter, og der kan vi så måske lige snakke lidt mere ind omkring det. Omkring clean room, så er det vigtigste jo egentlig her, at man har et produkt, når det arbejder, hvis det gør det ikke afgiver noget til omgivelserne. Det er ofte i forbindelse med elektronikproduktion, panelproduktion og sådan nogle ting, at man har en interesse i at holde det på et absolut minimum, for det kan jo ødelægge produkterne i produktionen. Der kommer også lidt senere noget om hvad er det for nogle ting, vi kan tilbyde til det. Men det vigtigste, det er sådan set, at det har en mekanisk konstruktion, der gør, at de ikke afgiver partikler til omgivelserne, og det er sådan set ligegyldigt, om det er dynamiske eller statiske installationer. Der er fokus på, om de her produkter kan afgive gasser, som kan være skadelige i produktionen. Og så er der selvfølgelig også her fokus på, at de skal kunne tåle at blive gjort rent med det, som man nu ønsker at gøre det med. Og det sidste er, at der ofte i de her installationer er krav om, at materialerne skal være antistatiske, så man kan lede eventuelle sparks og opbygge af statisk bevægelsesenergi væk i installationen. Når vi snakker clean room klasser, så snakker vi i hvert fald hovedsageligt her i Europa imellem klasse 1 og klasse 9. Og der er lidt sammenhæng imellem, hvordan tingene hænger sammen, og det kan være det allerede defineret, når I skal bygge eller designe jeres maskiner, eller også så må I så vælge at sige, at vi kan stå inden for, at den her maskine indeholder eller overholder klasse 5 for eksempel. Det er ofte, som jeg skriver, klasse 3 og 5, som vi ser som krav, og så en sjælden gang er det klasse 1 eller klasse 2. Og hvis man skal prøve at drage en sammenhæng, den er ikke sådan helt videnskabelig, men hvis man skal prøve at drage en sammenhæng mellem ISO-klasser og så EU GMP-krav, så kan man som udgangspunkt gå ud fra det, jeg har skrevet herunder, at ISO-klasse svarer til GMP-A, men det er altid jeres ansvar at sørge for at dokumentere, at det overholder de givne regler. Inden for pharma, der handler det rigtig meget om også rengøringsvenlighed, om materialer er fuldstændig glatte og nemme at rengøre. Også selvfølgelig på grund af, at man ønsker at bruge så lidt tid på rengøring som overhovedet muligt, men også at man ønsker at bruge nogle produkter, som holder så lang tid som muligt, så nedetid bliver så kort som muligt. Det er jo vigtigt at forstå, at rengøring og sterilisering i sådan nogle miljøer er alfa og omega, og derfor er det for eksempel vigtigt at bruge rustfrit stål og helst 316 og kvalitetsslanger, altså af meget høj kvalitet, som kan tåle de her ting. Der er jo også ofte, at man gasser sig ud af rengøringen i sådan nogle rum her. Så det er jo vigtigt, at man bruger nogle materialer, som kan holde til det. Og det kan for eksempel rustfrit stål, PR12-slanger og PVDF-slanger.
Her er der vist et billede. Det er et lidt sjovt billede, fordi det er faktisk AI-genereret, så det er ikke et billede, jeg har fra virkeligheden. Men det er bare for at vise sådan en installationsform, hvor ren den egentlig kan fremstå. Og her er det igen, det er det hygiejniske design så meget som overhovedet muligt, at man har de her mellemrum, som man kan komme til at gøre rent, og har gjort sig så umage overhovedet for at, hvad skal man sige, at gøre installationen så rengøringsvenlig og nem at rengøre som muligt. Og det kan man jo blandt andet gøre ved at bruge de bedste produkter, som findes på markedet til det her. Det var, hvad jeg havde valgt i første omgang lige at sige om regler, godkendelser, og fordi det kan man tale om i timevis, men det synes jeg ikke falder inden for sådan et webinar her, når vi kun har 45 minutter max. Så hvis der er nogle spørgsmål til det, inden vi går over og kigger på, hvad det egentlig er for nogle produkter, som Bagger Nielsen kan tilbyde, så kan man gøre det nu, enten ved at skrive i chatten. Og det kan jeg faktisk ikke se, om der er nogen, der har gjort, men kan du se det, Jacob? Lige nu, der er der ikke nogen, der har markeret. Okay. Men hvis det ikke er tilfældet, så vil jeg tillade mig, at man skal egentlig række hånden op, hvis man vil noget. Og gå videre til en kort gennemgang af, hvad er det så for nogle produkter, vi har her hos Bagger Nielsen. Vi har her et oversigtsbillede, hvor vi viser lidt kabelgennemføringer, kabelforskruninger, kabelbeskyttelse, kabelkæder i forhold til de her ISO-normer til clean room. Så har vi nederst i forhold til, som egentlig kan anvendes bredt inden for alle tre, en nyhed inden for vores lukkede trunking-systemer, hvor der kommer lidt mere om det senere, men hvor man nu kan tilføje sådan en støvbarriere til sine lukkede trunking-systemer. Et af udfordringerne ved et lukket trunking-system er jo, at der jo rent faktisk godt kan komme lidt støv ind i, og det kommer jo ikke ud af sig selv. Derfor har Flitz videreudviklet på deres trunking-systemer, så man nu kan tilføje de her beskyttelseselementer. Og så findes der også wire tray gitterbakker i rustfri kvaliteter, hvor det er muligt at lave en installation, hvor man kan anbringe kablerne, så det også i et meget højt omfang bliver rengøringsvenligt. Blandt andet ved at have ophæng, som ikke kræver bolte og møtrikker for at montere til at bære dem. Så det er sådan et meget innovativt system. Hvis vi skal starte lidt med kabelforskruninger, så kan vi blandt andet tilbyde IHETS godkendte Clean Plus og Blue Globe Clean Plus kabelforskruninger, også i EMC-versioner, og det kan man eventuelt se mere om på et EMC-webinar, som vi tidligere har afholdt, og som ligger tilgængeligt på vores hjemmeside. Det er uden sammenligning den bedste kabelforskruning, den mest rengøringsvenlige forskruning, og øvrigt også den første, som overhovedet har opnået den her IHETS-certificering. Den findes i rustfri stål, og så findes der faktisk også en version, i hvert fald i visse størrelser, i polykarbonat, så man kan vælge begge løsninger. Som sagt, så findes der også EMC-versioner, og så findes der specialversioner til, hvis man har brug for en vinkelfising, som også er IHETS-godkendt. De her er jo først og fremmest konstrueret til brug med kabler, men de kan faktisk også kombineres med den blå slange, som vi kommer til at kigge på et af de senere slides. De kan faktisk også anvendes sammen med de her kabelforskruninger.
sådan så man opnår en meget, meget holdbar og rengøringsvenlig installation. Omkring den nye Clean Plus kan man sige, at vi har haft Blue Globe Clean Plus i mange år efterhånden. Den nærmer sig nok snart sin 10-års fødselsdag. Men sidste år gjorde Flitz egentlig det, at de tog det bedste for deres Blue Globe kabelforskroningsserie og deres Unidic kabelforskroningsserie og kombinerede den i den nye Clean Plus, som gør, at den er blevet endnu bedre faktisk. Selvom jeg var svært begejstret for den gamle, så er den nye faktisk endnu bedre. Den er i hvert fald nemmere at montere. Der findes selvfølgelig også blindpropper og sådan noget til systemet, så man kan lukke eventuelt for mange huller. Som sagt, så kan de her forskroninger kombineres med den blå slange for PMA. PMA har også selv fittings i de blå fittings i PSX-materiale og en rustfri fitting til rør. Det er vigtigt at skelne mellem den her fitting og de kabelforskroninger, vi så på den forrige slide, fordi PMA's forskroning kan kun anvendes sammen med rør. Den kan altså ikke, det er ikke en kabelforskroning, det er en slangefitting, så man kan ikke kombinere de to ting. Der findes en blå slange, som er ekstremt rengøringsvenlig i forhold til overflade. Den kan tåle rigtig, rigtig meget i forhold til rengøringsmaterialer. Det er der selvfølgelig lavet grundig test på, som kan dokumenteres, og den kan I rekvirere hos os. Og så findes der faktisk en hvad skal man sige, det der også hedder en antimicrobial slange. Den er egentlig identisk bygget op. Den er ikke blå, den er hvid. Den indeholder et yderlag, som har en ekstra evne til at nedbryde eventuelle kontaminering, altså rester, snavs og skidt. Den har de samme fysiske dimensioner som den blå slange, og man kan anvende de samme fittings til det. Så det er egentlig lidt, om man har brug for den ene eller den anden. Til food and beverage og til pharma, der er den blå i hvert fald nok, og det er den måske også i clean room. Men det er bare vigtigt at vide, at der er altså en anden mulighed også, hvis man ønsker det. Som sagt, så findes der forskellige typer fittings til det, afhængig af ens behov. Den rustfri stål er selvfølgelig den mest rengøringsvenlige, men der er jo også en høj rengøringsvenlighed på de andre. Og først og fremmest så er alt, hvad I ser her, det er IP69, og det gælder også kabelforskroningerne, vi så før. Så højtryksrensning, hvis der er behov for det, er også en mulighed. Så findes der nogle kabelgennemføringssystemer til food and beverage hovedsageligt, men jo, som vi talte om tidligere, måske også med fordel kan anvendes i nogle af de andre segmenter. De er også FDA-godkendte, og der findes to forskellige typer produkter. Enten et system, som man bygger op, det er det, der er vist til højre og til venstre, som man bygger op med klodser i en ramme, som så har et hygiejnisk design. Eller der findes de her, og der kan man jo i det første tilfælde jo selv bestemme, hvad er det for nogle indsatser eller klodser, man sætter i systemet, som passer de perfekt til ens kabler. Og den anden mulighed, det er de her membranløsninger, som findes i enten aflange eller i runde versioner, hvor der kan være et eller andet givet antal kabler i. Altså det er vigtigt at vide, at de er lukket, så man bruger kun de huller, der er, og resten står lukket tilbage. Så man kan sagtens købe 1-10 huller, men kun bruge 3 kabler, så vil den stadigvæk være tæt. En meget pladsbesparende løsning, og kan i nogle tilfælde være nok. Dog skal man her være opmærksom på,
hvis man skal kunne gøre rent imellem kablerne, at man har en fornuftig afstand, som gør, at det rent faktisk er muligt. Så kommer vi lidt til vores produkter inden for Clean Room. Der har vi 2 produkter. Vi har kabelkæder, energikæder, og vi har noget kabelføring til, det kommer vi til bagefter. Her har jeg listet med nogle små billeder, så man kan se lidt forskellen på, hvad det er for nogle konstruktioner, der kan opnå de her Clean Room, typisk fra klasse 1 til klasse 5-6 stykker, hvor vi har nogle forskellige kabelkæder, som jo så kan bruges i de produktionsmiljøer, som måtte kræve det. Og der kan man sige, at specielt TKR-kæden, som rent faktisk har opnået en klasse 1 certificering, er jo sådan en, man næsten kan bruge alle steder, hvis man har brug for noget, der skal bevæge sig i sit produktionsmiljø eller i sin maskine. Og så findes der andre, og hvis kravene for eksempel er klasse 3 eller klasse 5, så kan det være Easy Track eller Uniflex Advanced kæderne. Og så findes der de her 3 kæder til højre i billedet, som er decideret det man kalder flatware eller cleanware, hvor det er en helt lukket kapsling, som jo selvfølgelig er ekstremt rengøringsvenlig. Den er specielt interessant i forhold til elektronikproduktion, og man kan også bruges i andre miljøer. Der hvor man skal være opmærksom på, hvis man bruger sådan nogle her i for eksempel food and beverage miljøer, det er afslutningen. Altså der hvor kablerne kommer ud af de her kæder, der er man jo så også nødt til at gøre noget, eventuelt bruge noget af vores kabelbeskyttelse eller vores lukkede trunking-systemer, som der kommer noget om senere hen, for ligesom at opretholde det i hele, hvad skal man sige, kablets rejselængde. Det andet produkt, som vi har til, som er ISO-certificeret, og det er faktisk en relativt ny ting, det er, at PMA har fået ISO-certificeret deres Cobalt Kit, som vi kalder det. Der kommer flere og flere af de her små og mellemstore håndterings cobots i produktionsmiljøerne, og der har vi her hos Bagger Nielsen faktisk i samarbejde med PMA for nogle år siden udviklet det her produkt til hele det europæiske marked, og PMA har nu gennemført den her test og har fået det certificeret faktisk til, at det overholder klasse 1 inden for Clean Room. Og det siger jo noget om, at selvom PMA-slanger bevæger sig, og endnu mere imponerende, de her holdere, som sidder og drejer i guldet, at de faktisk er så god kvalitet, at de ikke afgiver noget til omgivelsen, når de arbejder. Det man altid skal være opmærksom på i forhold til de her Clean Rooms normer og hvilket level man kan blive placeret i, det er, at det som regel er afhængig af en maksimal hastighed. Det gælder også på de energikæder, vi kiggede på før. Der er også flere af de certifikater der, som er afhængige af, at man kun kører en vis hastighed for at overholde de her Clean Room-klasser fra 1 til 5, 6, 7 stykker, eller hvad der nu er relevant. Men det her produkt jeg er faktisk ret stolt af, at vi kan tilføje, først fordi vi jo selv har været med til at udvikle det, men også fordi at det giver nogle helt nye muligheder for at bruge de her cobots i produktionsmiljøer, hvor der kan være altså Clean Room applikationskrav. Så det er faktisk noget, det er et relativt nyt produkt. Det er blevet godkendt for lige i slutningen af sidste år, starten af i år, det kan jeg ikke lige helt huske, men det er i hvert fald en spændende mulighed, synes jeg, og noget I kan have i baghovedet, hvis I har brug for det. Og man kan selvfølgelig bruge de her kits også i alle mulige andre produktionsmiljøer. Det er meget altid og holdbart kit til de her ting.
Så har vi vores kabelføringssystemer. Vi har grundlæggende, som vi så tidligere, et lukket system og et åbent system. Og her kan I se lidt mere om, hvordan de der tilpasningsstykker, som man sætter i samlingerne, sidder for at gøre dem støvtætte. Og dermed forhindre, at der kan komme støv ind i kanalerne, som man så også på et eller andet tidspunkt skal forholde sig til. Det er et meget omfattende produkt, som man kan designe sit kabelføringssystem direkte, og det kan leveres i både 304 og 316, og selvfølgelig også i almindelig stål eller malet stål. Men det vigtigste er jo her, at det er de rustfrie versioner, som gælder i de her segmenter. Der findes et program, som man selv kan sidde og tegne sine kabelføringer. Og med det her nye system, der er tilføjet med de her flancher, man kan tilføje, så kan man altså som sagt opnå en meget høj grad af støvtæthed i de her lukkede systemer. Og så har vi nogle åbne systemer, som jo mest gør, at man der hvor de ikke er super relevante, er at hvor man kan anbringe sine kabler, så man rent faktisk kan komme til at rengøre dem, eventuelt spule dem rene, hvis man anvender de rigtige afstande og monterer kablerne rigtigt, så de ikke ligger og gnider op ad hinanden, eller eventuelt bruger single wire, hvis man kun har brug for at fremføre en ledning. Det er også et meget omfattende system, som kan monteres på flere forskellige måder, enten på konventionelle konsoller, som I kan se, eller på de her svejsekonsoller, som jeg omtalte tidligere, hvor man kan undgå brug af skruer og møtrikker og beslag, som jo også er sådan noget, som kan opsamle skidt, og som kan være sværere at gøre rent, medmindre man kommer meget tæt på. Så det er også en mulighed. Findes et stort udvalg af størrelser og i rustfri kvaliteter, og som I kan se, så findes der også nogle lågsystemer, både det, der er vist her, men også nogle, som bare sådan, ligesom et sadeltag ligger hen over gitterbakken, hvis man ønsker at beskytte gitterbakken mod, der kommer noget ned i gitterbakken, så bliver det også mere rengøringsvenligt på den måde. Det var, hvad vi kunne præsentere for jer af produkter. Så læren af det her er, at selvom der er forskel på Food & Beverage, Clean og Pharma Medical, så er det ofte langt hen ad vejen, de samme produkter, som kan bruges. Nogle steder er det et krav, nogle steder er det bare sund fornuft at gøre, at man får meget nemmere ved at få sin endelige godkendelse igennem på produktet. Nogle gange er det jo slutkunden, der kræver det. Vi har i hvert fald specielt inden for de sidste 3-4 år set en kraftig vækst i forespørgsler på ting, som gør det nemmere at få godkendt sine ting i designfasen. Og som jeg var inde på tidligere, hvis man har gjort sig den umage, at man har brugt produkter, som har nogle godkendelser og nogle designgodkendelser, så gør man det bare nemmere for sig selv at komme videre med det. Derfor er opfordringen fra min side altid, at man skal søge de her produkter. Det gør det nemt at få godkendt sine ting, og de fleste bygherrer i dag, eller mange gør i hvert fald, de forlader rent faktisk brug af disse produkter. Simpelthen, som jeg siger, fordi det er det, der giver den største sikkerhed i produktionen fremadrettet, og gør rengøringen nem, og med meget lav partikelafgivelse. Det var, hvad jeg havde
valgt at vise jer og fortælle om vores produkter. Det kan vi selvfølgelig altid gå en nærmere og langt mere dybdegående dialog om. Men det var en meget hurtig overflyvning her fra min side, og så giver jeg ordet tilbage til Jakob. Tak skal du have, Ole. Allerførst så vil jeg godt lige afslutningsvis forlænge det, Ole de har sagt, at en stor del af de opgaver, som vi får ind her i huset, det er faktisk henvendelser lige præcis om de emner, som Ole har været inde på. Og en af de ting, som ikke kan understreges nok, det er, at samtlige de produkter, som I har set på den her præsentation, det er alt sammen noget, vi selvfølgelig kan dokumentere lige op fra hovedet af og helt ned til det yderste af tårneglene. En anden ting, det er, at via vores producenter, så er vi desuden i stand til at understøtte alt det her med dokumentation, stepfiler, hvad som helst. Vi håber, at I nu har fået nogle idéer og nogle input og noget inspiration til løsningen af de opgaver, som I måtte have omkring hygiejnisk design. Som jeg sagde i indledningen, så har vi optaget det her webinar, og I vil inden for meget kort tid, der vil I alle sammen modtage en e-mail med et link, så I kan se det igen. Skulle I have spørgsmål, skulle der lige pludselig dukke et eller andet op, hvad nu hvis, kan vi også, og så videre, række ud til os. Vi vil se frem til at løse opgaven, og jeg vil våge den påstand, at jeg kan ikke mindes, hvornår vi sidst har måttet kaste håndklædet i ringen og ikke kunne løse en opgave inden for det område her. Er der nogen afsluttende spørgsmål eller kommentarer, så kom med den. Det synes ikke at være tilfældet, eller også så er det mig, der har glemt at tænde mikrofonen. Nej, tusind tak, fordi I deltog i det her, og så ønsker vi jer alle sammen en god dag. Hej hej.